Og Claus, du står midt på Nørrebro efter blankochecken altså blev udskrevet. Hvor synlig er politiet her til aften? Jamen, de er meget synlige. Vi har haft nogle meget sjove episoder herinde. Der er en fødselsdag i gang, som larmer en del. Det er det, man kan høre. Det er meget stille og roligt og fredeligt. Så har vi haft en fredagstradition her på Nørrebro. En skøjtedemonstration, eller skøjteoptog, ledsaget af 2 motorcykel-politibetjente. Men ud over det, så ser man almindelige patruljebiler. Man ser de her gruppevogne med navne Golf 11, Golf 13 osv. Vi har set et par stykker af dem også her. Der har været lidt udrykning. Der er politi massivt til stede, eller i hvert fald ser man det meget ofte herinde. For det med massivt, Jakob Christensen, vagtleder i Københavns Politi, det er jo det, vi skal snakke om. Hvordan det er, at politiet så omsætter den her blankocheck, der bliver snakket om på de 10 millioner kroner. Hvad er det for en strategi, I bruger til at få brugt de her penge til at få stoppet den her skudkonflikt? Københavns Politi har et ønske om at være til stede mange steder på en gang. Og det gør vi ved at sprede vores patruljer ud over byen. Den går vi på jagt efter bagefter, ja. Den går nok. Vi har en ekstra. Men det, jeg spurgte om, det er, at den måde, I er til stede på, det er jo ikke massivt en masse betjente af gangen, man ser de steder, hvor der har været ballade. For eksempel der, hvor rockerne bor. Men man ser enkelte patruljer med 2 betjente i en masse steder. Hvorfor det? Jamen, fordi vi vil være til stede mange steder på en gang. Og vi vil gerne være ude, vi vil være tryghedsskabende, men vi vil også gerne ud og så se, om vi kan kigge nogen i lommerne, som måske kunne have en eller anden form for mistænkelig adfærd eller videre. Så skal politiet hurtigt være til stede. Og derfor skal vi være mange steder på en gang, sprede os ud over hele byen. Så man skulle helst ikke se sådan en perlerække af politibiler, men nærmere se enkelte politibiler rundt omkring i hele byen. Er det fordi den ene side i konflikten, nemlig de her bander, der taler om over for rockerne, at de er diffuse, de er også spredt, derfor bliver jeres indsats også spredt ud? Ja, man kan sige, at vi vælger jo ikke tid og sted for det, der skal ske. Og derfor er vi nødt til at være til stede mange steder på en gang. Godt. Tak skal du have, Jakob Christensen. Tak skal du have.